Der er penge at spare på energiforbruget med topmoderne teknologi. I Solar Explorium kan du opleve og udforske de mange muligheder. Energiudstillingen er aktiv med varmepumper, solceller, solfangere, industrikomponenter og meget mere. For eksempel kan vi vise, hvordan et eksisterende ventilationsanlæg, der er en virkelig energisluger, kan energioptimeres og dermed spare mange penge. Se, hvordan man kan styre energien for at spare på energiforbruget i bygninger. Tal med din installatør om et besøg i Solars Videnscenter. Solar Blue Energy Exploring viser vejen til de rigtige energiløsninger.